Tænk engang, jeg var lige ved at tro, at jeg var den eneste, der havde fået opholdstilladelse. Eller hvad er endnu, at jeg var den eneste tilbage på hele kloden? Nej, hvor dejligt. Velkommen alle sammen. Velkommen. Det er mig en ære at være jeres værtinde her i Stormly. Og jeg, Axel og jeg, vi har hele overdådighedshornet fyldt med skatte fra den danske kulturarv, så vi kan hjælpe jer med at fordrive tiden. Jeg har tænkt mig en stormer frem, så at sige, her i verden. Der er jo andre, der ønsker at bestige. Vi 900.000 kvadratkilometer kontinental sokkel på grund af Grønland, også vores. Russerne har været i gang med 2 mini-ubåde, og de dykkede ned på bunden af det arktiske ocean. Er I klar? Jamen, vand i verden, mine damer og herrer, det har vi den hellige gral derovre bag lige bagved jer. Det har vi reserveret til jer. Dråber for liv.